Hej og velkommen til en ny brandu hos And Lights. I denne her uge, der har vi partneret op sammen med Artemide, hvor vi udlover en af deres Tolomeo Latour gulvlamper i sort, hvor at vi finder en heldig vinder på fredag. Artemide Tolomeo lampeserien, den er designet af Michel Liucci og Giancarlo Fassina. Artemide Tolomeo lampeserien har fået titlen som en af verdens mest populære lampeserier. Og det er ikke så svært at forstå på grund af den stilrene og lækre design. Den har de her justerbare arme, som gør den enormt funktionel. Både i private hjem, såvel også som professionel ro. Så hvis du kunne tænke dig at vinde den her rigtig fede og funktionelle lampe fra Artemide, så skal du gå ind på vores Facebook-side, hvor du skal finde vores konkurrenceopslag. Her i opslaget skal du like den, og så skal du nævne to venner eller veninder, som du gerne vil dele konkurrencen med. Og så har du altså chancen for at vinde lampen her. Vi trækker en vinder på fredag kl. 12 middag. Så det er bare med at komme i gang ind og deltage i konkurrencen, og så finder vi en vinder. Vi giver vinderen direkte besked. Og så er der gerne at sige, vi ses i næste uge.